Jeg nakker. Nej. Jeg nakker. Åh. Hvorfor er I kat med i deres sæt, hallo? Nej, jeg kommer. Ej, jeg giver op med Men jeg kunne godt finde på det ned. Siv, kan du ikke prøve at gå derned? Kan du ikke prøve at gå ned? Hvis vi bare kan få ham bare lidt nedad, så kan vi sgu godt tage ham. Hvis vi bare får ham det mindste baitet, så tager vi ham bare ned ad gangen her. Bare lad alle dørene stå åbne. Lad alle dørene stå åbne. Åbne alle dørene. Jeg skal lige være færdig her. Password. Shift, for fanden. Shift. Torbent. Han skal bare komme det Han tager mindste ned. den. Han tager den, okay. Vi skal bare gå ud på ham. Ud på ham. Nu, mand! Kom til sammen. Ej, Jeg fatter det ikke. Jeg fatter ikke, hvordan I kan være så dårlige til det. Nej, det er Nej,